så er der lige en gennemgang af hovedkomponenterne på robotten. Det vi har hernede under bordet, det er selve controlleren. Og selvfølgelig robotten herop. Og den her boks, det er vores teach pendant, eller vores teach panel, her hvor vi kan flytte rundt med robotten, vi kan også programmere på den og så videre. Hvis vi starter med robotten. Så har den 6 akser, hvor man altid tager fra bunden af, fra soklen, og så er det akse 1, hvor den roterer hele robotten rundt. Så er der akse 2, den store arm her, hvor den vipper omkring. Så går vi videre, akse 3, hvor denne her arm kører op og ned. Akse 4, hvor hovedet roterer. Akse 5, hvor denne her ligesom kan vippe. Og akse 6, det er værktøjet, der kan dreje 360 grader herinde. Hvad der ellers er her på robotten, så er der noget luft, som I kan se heroppe. Det er egentlig bare nogle gennemføringer, og der er noget til noget I.O. ud til vores værktøj. Det får vi ikke skært i hængende uden på robotten. Luften kommer ud her, og bliver egentlig bare kørt ind her. Og det samme med I.O., hvis vi har det. Så er der ikke så meget mere i det. Luften kommer hernede fra en ventil, som vi har styret der. Så vi skal gå hernede på controlleren. Inde bag det her panel har vi al elektronikken. Herover har vi et nødstop. Vi har en auto og en manual knap. Herover i automatik, og vi kører, hvis robotten kører fuldautomatisk. Herover i manuel, når vi jogger og vi programmerer osv. Hvis vi skal ændre i programmerne, så skal den stå i manuel. Den blå knap her under lågen, her har man mulighed for at koble bremsen ud på robotten. Hvis man vil flytte robotten uden at bruge, altså rent manuelt, så skal man trykke den her, så falder robotten sådan set sammen. Så skal man også være opmærksom på, at robotten er tung, og den slipper alle sine bremser. Den der blinker her, det er genindkoblingen af motoren, hvis vi har haft et nødstop eller en luge åben. Så kobler vi vores motor ind her. Den står i automatik, og alle lugerne er åbne. Det sikkerhed, der er på den nu, det er, at vi kan... Der er lågekontakter på anlægget. Så når vi kører i automatik, skal alle låger være lukket. Hvis vi kører i manuel, så kan vi køre med vores... tidspendant, hvis vi holder sikkerhedsknappen inde, når vi kører. Jeg sidder her på bagsiden. Kan I se, den kobler selv motoren ind der. Yes. Hvad vi ellers har, herover er det egentlig bare forsyning til robotten. Forsyning til styreskabet og I.O. og så op til tidspendanten. Herinde i skabet er der sluttet lidt til. De klemmer heroppe, det er til vores nødstopskredse. Der er ikke noget eksternt nødstop på, men der er lågekontakter koblet til her. De her klemmer herovre, 12, 13, 14, 15, det er digitale indgange og digitale udgange. Der er 16 af hver. Selve forsyningen har vi her kørt fra den der XS16. Den leverer altså 24 volt hernede fra, som vi kan bruge i vores in-output. Ellers er der lidt forskellige fieldbus, der er også Profinet i den. Det grønne kabel her, det er sat til vores serviceport. Det vil sige, her kan vi koble vores PC til. Og det er bare koblet på, ja, bare sætte den i PC'en, og så finder den selv ud af med adresser osv. On-off til robotten. Og det er jo sådan set det for den gang.